Aarhus H. Nogle gange sagde så. Ja. Bilen. Kamni kyllä siuonna kamni. Ajo. Ei. No tuolla on tänne kossille tänne kannessa on syymälän nyt. Tussuun. Det går nu. Yeah! Oh, sind Sie gepasst? Dann sagt du so, was sind da? Imam, kanina ako na ako. Malasamin ako. Tusasan na ako na usama. Oh, sa mga tikit taksun. Kanina bygger op på. Ja. Kanina bare aften bilen. Hey. Oh. Ja, vi er stadig i gang med vloggen. Hej vloggen! Så fedt! Har I haft en god tur? Ja, det var sådan ret hurtigt. Dejligt at køre første klasse. Ja. Hvad? Det er godt at køre første klasse. Ja, det er det værd. Så det var godt, at I ikke kunne få andre billetter. Ja. Ja. Hvor lang tid siden har du været i Danmark? Hvornår var det? Siden 2018, tror jeg. Nå. Ja. Underskrift med bunden og dine initialer op i kassen. Sådan. Yes. Når I er inde i bilen, motoren er i gang. Yes. Man kan have en rigtig god tur og en forsinkelse. Nej, det er fint. Tak. Helium. Jeg prøver at filme nu. Undskyld lige. Det er fint. Ak biler svin. Biler. Skal vi se højre? Ja. Так пилиаторлуйпуллииллу маами мааттус костюмис тамаккуа ангаллаторуйссаак танмартама. Ja. Uagut. Så I natsagt immara. Uagunos timnartam angalissaagungu. Taawahannil pileqattaruissaak. Issimi. Nipilersuunippaall. Hannikissaaterartartussa. Hanni DJ. Shotgun. Shotgun. This is where I handler. Yeah, This is our beautiful car. Yeah. But our beautiful car was not allowed to stay here more than 15 minutes. Okay. So our beautiful car has to come over there. Okay. Motorvejsbilerne går ind. Hæ? Motorvejsbilerne går ind. Nej. Hallo. Hello. Yes. Masak. Aalborg tunganingarlarpu. Ai, taartun. Aalborg tunganingarlarpu. Tankstationu pisiniaqqamaqquq qoyartilarlatat. Ta aqran sinillataarusul imma sinilaaqrusuk. Kisamol poomtikippuun. Pilingatsiariorluta massak qasuusa. Aissuut. Kalallit illuada silata. No, silataanippugut. Kalalilluuttunua. Tassunaguisertassaagu taa atsaina init takutsifissuimat takoqqammerpuun. Ja. Taa aqavikkussuariaruttaa ilai unnuutikerariaruni
Der var ila ataasingor malsabaati punnuk atsaatikkissagunarpa. Ja. Der er sådan andre marlungarner i sin nærstissak. Luk. Tasso. Ja. Der København altså så op sådan. Okay. Så København tallimaajassagunarpa. Immeram. Apuppun qasuugut kisa. Utilimut. Kisanuannisaqagut. Ja. Immin lisaatilarsinnaag. Uga, efter Danielsen. Ja. Lange læner. Lange læner. Emma, du kan med ilane kui. Så. Okay. Ja. Sin nærstissak i går. Sin næste i Okay, så hun kommer i dag. Ja. Yes. Altså restaurant Tilbage, du kommer først i morgen. Yes. Altså restaurant Yes. Ilsimaattum isinnart. Remember Lisa. Ja, remember Lisa. Kawa kasungaramela. Kasungarama. Tayartarnanga ilnaannarusukkaluarpunga. So. Se bilaqaatta sumunnaajannaatta ilorpa. Album tikilaallaat nu ilariattor. Kilaarsors kanui. At tikittunga nuan. Tämä København minganin. Ja, kisa ussa Vordingborg-mingan hallariartorpu. Ungasik, så... Nå, der kan sinisen bjørp. Hæ? Der kunne sinisen bjørp. Ja, sylli bjørp, så sådan er jeg lorpu, jeg kan sige. Ja. Kender mig matte millä aloittu saa, kan on maa. En sambilan. Sambilan. Ja. Kan du pa? Pissangana. Luksus. Ilami uaqqisittartuunginnam. Tää on nimenomaan tarkoittaa, että se oli. Oh yeah. Kyllä kisimtsikin minne. Ja. Ligodans. Yeah. Se kyllä sinne sappaamma. Erland. Hej. Hej Erland. Hvordan har du det? Jeg er en smule træt. Kan du lige introducere dig selv? Jeg hedder Erland Augestad Danielsen. Og jeg kommer lige fra Oslo. Jeg bor i Oslo og arbejder som danser. Og jeg prøver at tale dansk. Jeg snakker egentlig norsk, så jeg kan jo egentlig bare snakke norsk. Forstår du norsk? Ja. Nej, du forstår ikke norsk? Nej, okay. Jeg forstår, hvad du siger. Okay, skal jeg nok prøve at tale dansk. Så det er jo. Når søger til Larsen op, og Gammel tog mugal op på. Quick test. Tässä vet pinno. Pingaanut kävitsariartu imma 15 sekunti taappa. Aqullikummartorusuuta corona qangmersun minut til 15 gange så. 15 minutter. Så. Wow. Sukkersover. Hvad hedder det? Jeg vil godt lige spørge, hvad hedder det? Har I været inde og tjekke det hele? Og nu er vi nyrejsende ankommet, ikke? Det har vi faktisk, og huset det står klar til, at vi kan arbejde i weekenden. Ja. Så det bliver rigtig spændende. Et af rummene har de faktisk også gjort stole klar, og vi har været ude og låne en masse udstyr, både altså gear til lys og lyd og kabler og det hele i dag, så vi har været rigtig meget omkring. Ja. Og nu står vi i Aalborg under solen og er mega sultne alle sammen. Vi er alle sammen sultne, ja. Herre Erland, Hej. hvordan var det, da vi landede? Var der... Det begyndte at regne noget rigtig meget. Kæmpe regnklumper, ikke? Siger man det? Kæmpe regnklumper. Jeg kalder dem kæmpe regnklumper, fordi det var, at man blev stevet ud, og det var... Altså, det var tennisballregn. Ja. Tennisbold. Det varede 5 minutter, Ja. så var der ikke mere. Ja. Det var som at være i Norge. I bjergen. Det var en monsun. Monsun. Meget, meget lille monsun der. Ja, men det er jo... Lokal monsun. Lokal monsun. Ja. Ja, jamen det var nok lige her for. Nu skal vi ud snart ud, og efter vi er blevet testet, der er noget efter du sagde ud. Jamen det med brødder. Det kunne sige.